Morgen og velkommen til, hvad er det så, dag 8. I dag, hvad kommer til at ske der? Der kommer til at ske, at jeg skal lave stort set de her videoer, kan man sige. Hvad I kan se på de her små thumbnails, det er hvad jeg sådan bruger som udgangspunkt, når jeg skal filme, hvad skal man sige, vuggestuer og selve børnehaven. Jeg ved ikke om det hedder, det er ikke børnehaveklasse, men selve børnehaven. For eksempel om jeg skal senere her, nu er klokken sådan lidt, hvad er den? Den vil være 20 over 9. Og så skal de små unger jo snart ud, ud i skoven. Det regner godt nok en smule, hvis man overhovedet kan se det på kameraet her. Men man kan i hvert fald se det på vinduet. Så det er det der er planen for i dag, at lige nu her, eller det er det der er planen for formiddagen. Nu må jeg undskylde, jeg røvler sådan. Men det er simpelthen det der er planen, at jeg skal gøre det. Nå, jeg tror lige, der kommer nogen hen ved døren. Jeg gider ikke lige snakke, mens der kommer en kamera, eller kommer en person nu. Nå. Men jeg skal simpelthen bare filme de her thumbnails, og det er sådan, ja, jeg skal lave stort set det. Og så skal jeg, hvad fanden var der mere? Jo, interview, det er først her klokken 3:30, der sker noget der. Så ja, jeg skal filme små, ikke filme små børn, jeg skal filme børn, der leger, og børn, der er, du ved, både indendørs og udendørs senere. Og så skal jeg jo optage forældre senere, hvor de svarer på de spørgsmål, hvilket gik skide godt i går. Så det ser jeg sgu frem til. Så er der mere sådan lige, jeg tænker, der er værd at snakke om? Nej, det er egentlig bare kommet i gang så. Men nu har vi 5 sekunder endnu, så jeg ved ikke helt, hvad der ellers kommer til at ske som sådan, men jeg tror, det bliver spændende så. Ses!